Hej alle sammen. Det er noget rigtig nederen vejr, men vi prøver alligevel at gå udenfor og se, om vi ikke kan lige få noget luft, så vi ikke kommer til at sidde indenfor på grund af, at det regner hele dagen. Så ja, det er det, vi skal til nu. Lige have noget tøj på. Nu blev vi i hvert fald ikke våde. Vi pakker godt ind. Vi har bestemt os for at gå op til kiosken, men det er som om, at hver gang at vi vælger at gå, og jeg ved ikke hvorfor, jeg ved ikke om det er, men når vi kun går, så tager det altid lige en time til halvanden længere, end hvis man for eksempel sad i sin klapstol, klapvogn, ikke klapstol. Men altså, det er jo hyggeligt nok, så får man da lige noget luft. Vi er ikke kommet op endnu. Vi kom frem. Børnearbejde, når det er bedst. Så er vi kommet hjem. Endelig. Det tog kun sin tid. Men det er post til far og Freja. Det kunne være godt. Det var så bare en regning. Ikke den pakke, jeg har ventet på i 2 uger nu. Fedt, mand. Det kan selvfølgelig være, at der kommer noget pakkepost her senere, men jeg giver snart op. Freja sover til middag. Jeg vil få redigeret det, der skal op i dag. Og det regner udenfor, kan jeg se. Så vi kommer sgu nok ikke mere ud i dag, hvis det bliver mere regn. Fucking lortevejr, mand. Nej, der er sådan en der. Kan du hjælpe med at åbne den? Hvad er det, mon far han har fået? Eller købt? Wow. Overvej lige det lækre syn der. Jeg har engang haft den her, som jeg gav væk til min papsøster dengang. Der gav den væk, fordi jeg fik en PlayStation. Ja, ja, ja. Jeg sidder lige og fortæller noget, smukke. Ja, når du har. Ja. Hvad hedder det? Jeg gav den væk, fordi jeg fik PlayStation. Og så tænkte jeg, nej, jeg får aldrig brug for den her. Den virker ikke. Nu har jeg endelig fået en NES igen. Og I fatter ikke, hvor meget, altså, hvor meget jeg har glædet mig til at blive genforenet med en NES. Så nu skal der, og det er Mario 3'eren, der jeg faktisk aldrig har haft. Skal du have noget drik? Det er ikke det, jeg har ventet på dog de sidste par dage, men den her, den har lige gjort det helt bedre, og den er i perfekt stand. Spillene ser helt nye ud. Oh, fuck, man. You have been the one for me. So hello baby, so hello baby, you have been the one, you have, yeah, hvad er der? Det er banditter, har du stjålet den der? Vi har rigtig fået gjort rent nu, vi har taget opvasken, som der manglede, og så kan de se, der noget, jeg har glemt henunder. Bare lige en Lego-klods henunder. Det eneste, vi mangler nu, det er, for det ser lidt ordentligt ud herinde, det er bare lige at støvsuge. Men, og lige vaske gulvet, men det må vi gøre, når, ja, det ved jeg ikke, når Freja sover, eller når hun har fået lidt mere ro på. Så ja. Så selvom det har regnet, så har vi alligevel fået været produktive. Vi har været produktive, ikke også, skat? Hej. Ja, hej. Du har rigtig hjulpet til, ikke?
Ja, du er hjulpet til. Ja, far. Ja. Åh, jeg troede den lige. Jeg troede den havde det dårligt. Jeg skulle lige se om den kunne flyve. Duen er okay. Nå, jeg ville have været ude og filme en video udenfor på grund af at Freja hun ligger sjov og jeg skal råbe lidt, så jeg skulle gøre det udenfor, men det kan I ikke se. Det kan I ikke se på kamera, men det regner en del. Så nu prøver jeg at hoppe i bad, så ser vi, om det er blevet for mørkt, eller om det ikke regner mere. Så hvis det ikke gør det, så går jeg ud og filmer der. Men jeg ved sgu ikke, med det vejr, det hopper og kommer og går. Men jeg vil hoppe i bad. Det blev fucking godt vejr. Eller ikke fucking godt vejr, men jeg skal stoppe med banden. Det blev godt vejr. Så nu går jeg lige ned på legepladsen, hvor jeg så lige kan få optaget den her video her. Ja, jeg fik bare ideen om at lave den her tidligere, så jeg vil bare få den lavet nu, mens jeg har lysten til at lave den. Ja, godt. Men jeg har fået nye fedora på, som jeg købte på Roskilde. Jeg synes ligesom lige, at jeg skulle have lidt flere. Men jeg vil få optaget den der video, og så yes, inden det blev for mørkt. Godt, så fik vi lavet den video. Nu vil jeg lige gå hjem og redigere den. Ja, kommer nok ikke op i morgen, da næsten lige kom en video op, men så kan jeg det mindste lade den færdig og gøre den som planlagt. Så ved jeg i hvert fald, der er en video, der er på vej op. Yes. Så nu vil jeg gå hjem og redigere. Og det bliver nok. Jeg ved ikke, om det er det sidste, I ser til mig. Nok ikke det. Det lyder lidt. Lyder lige lidt voldsomt. Jeg er lige ved at redigere. Eller, jeg er færdig med at redigere for i dag. Dem blev ikke færdige i dag. Så jeg skal lige redigere lidt i morgen på den. Når jeg lige får tid. Jeg er heller ikke så travlt med at få den ud. Den skal bare komme ud her i de næste par dage. Så ja, nu er det klokken 12, så jeg vil hoppe i seng. Så det ikke bliver for sent. Nu når Bavianen hun står op. Senere. Ja. Nå, men tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Hej, y'all.